Hej, jeg skal her lige vise, hvordan vi skal lave dagens forsøg. Og det er et meget simpelt forsøg. Man skal bruge et termometer, en vægt, en elkedel og en energimåler. Vi starter med at notere os lidt forskellige ting. Vi skal finde ud af, hvor meget vejer elkedlen uden vand. Det skriver vi ned. Så fylder vi vand i. Og så vejer vi den igen, og det skriver vi også ned. Så har vi altså vægten af elkedlen og elkedlen med vand. Trækker de fra hinanden, så ved vi, hvor meget vandet vejer. Så tager vi energimåleren. Når man sætter den i stikkontakten, så kan man trykke på funktion, og den skal man hoppe hen til der, hvor der står watt, så måler den watt. Og watt, husker vi, det er hvor mange joule, der tilføres hvert sekund. Når vi har gjort det, så inden vi tænder for strømmen, så måler vi med termometeret starttemperaturen. Skal lige lade det gå lidt tid, så termometeret og vandet og kedlen og det hele får en ens temperatur. Og så måler vi, og så skriver vi ned. Så er vi klar til at lave forsøget. Vi sætter stikket i, og elkedlen sættes i gang. Og når jeg trykker på elkedlen, så samtidig med, så tænder jeg mit ur på min mobiltelefon. Så koger vandet, og lige så snart kedlen stopper, skal man stoppe sit stopur. Og vi ved, at temperaturen, når vandet koger, er 100 grader, så det skriver vi ned. Så har man alt det, man skal bruge. Man skal altså bruge starttemperaturen, sluttemperaturen, hvor meget kedlen vejede, hvor meget kedlen med vand vejede, og effekten, som man kan måle med energimåleren. Og så kan man lave sin databehandling.